Hejsa, og velkommen til en ny type ting her på Tuben. Jeg har fået mig en pakke. Som indeholder 36 CD'er, som jeg har vundet på en auktion i sidste uge. Og som er kommet her i dag. Og jeg har jo min fine svenske Mora-kniv til at åbne op, så lad os det bare. Det er en snittekniv, derfor. Den er så lille. Det her, det er altså en ganske skarp kniv. Så. Men som sagt, jeg har vundet en auktion på Facebook med 36 CD'er, og jeg ved sådan lidt om, hvad der er med, men jeg har ikke gennemgået alle 36, jeg har kun kigget mig igennem og se efter, hvad jeg højst vil byde for de her CD'er. Og der er meget forskelligt, så jeg er i hvert fald spændt på, om jeg har det hele med. Og det første, jeg får op, det her, det er en Guns N' Roses fra deres USA-ture 87-91. Axl Rose / The Chart of Mine. Spændende. Hold da op. Det er godt nok en gammel udgivelse fra 1992. Og ganske flot CD. Ganske flot. Vi flytter lige det her over, så kan vi lægge dem her. Guns N' Roses. Fedt. Fedt, fedt, fedt. Dire Straits. Jeg tror, det her det er en rock-samler. Jeg har købt det her fra. Også en gammel CD. Det kan man ofte se på formatet af CD'en og hvordan den er dekoreret. De mere moderne CD'er, de har mere artwork, mens de her lidt ældre CD'er fra starten af 90'erne, de er egentlig oftest blanke, eller for det meste blanke med tekst på. Og det er sådan en rigtig fin CD. Endnu en score. Hendrix. The Best of Jimi Hendrix. Også en flot CD. Fantastisk. Dem glæder mig til at lytte til. De her. Det er ikke udenbart ikke noget, jeg lytter til. Dire Straits, Guns N' Roses, Jimi Hendrix. Men det kan jeg da komme til. Magtens Korridor. Det var en af de CD'er, som jeg så, som også kunne være noget værd. Og derfor jeg bød på hele lottet af det her 36 CD'er. Flot CD. Den lægger vi lige der. Lad os se, hvad vi ellers har. Hvem kan det her være? Seaweed, Week, dem kender jeg faktisk ikke. Men det ligner noget grunge, noget rock af en art, i hvert fald udefra. De billeder, man kan se. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan være lidt svært i lyset. Og sådan en flot CD. Seaweed, den glæder mig til at lytte. Olsen. Det er brev fra onkel Bob i Amerika. Og det er også, jeg synes, jeg har hørt det der Olsen før. Det er endnu en ting, jeg skal lytte til. Flot CD. Og det er nok det, jeg går mest op i, det er CD'en. Man kan altid skifte coveret ud, medmindre der er noget klistermærker med noget fone og nogle ting, der sagde på. Det synes jeg er meget fedt. Men man kan altid skifte coveret ud, men CD'erne de er ikke til at erstatte. Det er selvfølgelig, hvis man finder en, der er pænere, kan man jo skifte den ud. Alle tiders 80'er hits. Og det er endda en dobbelt CD. Og vi starter med CD nummer 2. CD. Det er jo dejligt, at man ikke bliver snydt. Og det er pæne CD'er, det må være fra egen samling. Rockwool rocker og ruller derudad, isoleret udadvendt. Det er nok et eller andet. Det er Rockwool, der har udgivet en CD. Hvor er det underligt. Ja. Danske Love Shop. Og så en ældre CD. Og hvis jeg kan finde en Jeps 1992, det år det danske landshold i fodbold vandt EM. Det vil 1992 altid være. Therapy med Caucasian Psychosis. Kender dem ikke. Men det ligner noget irsk af en art. I hvert fald hvad jeg kan læse mig frem til. Så er der Made in Canada. Fantastisk. Nå, lad os se, om vi kan finde flere ting. Tom Waits.
Tom Waits. Og så en flot CD. Det her, det ser rigtig godt ud. Billedet er fra 1976. Det er den her ikke, vel? Det skal lige undersøges. Det kan ikke passe den her. Nej. Oh, nej. Det kan ikke være fra 1976. Vi smider dig herover. Her er en single. Og singler var jo for mange år siden. Den er ikke så pæn. Den trænger nok til en lille pusning. Autopæderne pæner. Hvad vil jeg sige? Og singler, det er jo også fra 1992, den her. Det var jo noget, man brugte meget i 90'erne, hvor man udgav singler fysisk. Det gør man ikke så meget mere. Det bliver igennem streamingtjenester, og man skal gerne hit på den eneste single her. Så det er... Jeg kan godt lide dengang, at man udgav en single på fysisk. File Under Easy Listening med Sugar. Og hvem er det så? Okay, CD. Så er jeg glad. 1994. Med sangen som Gift, Company Book, Your Favorite Thing. Ja, men jeg kender ikke Sugar. Så det glæder jeg mig også til at lytte til. Endnu en gang Olesen Olesen. Anonyme melankoliker. Ja, man skal lige pustes lidt. Ellers er det meget fint. Paradise Lost, One Second. Spændende. Den er ikke så godt, den lige er røget ud der. Den ser fin ud. Sådan. Sonic Youth. Det var også en af de CD'er, som jeg så på listen, og som jeg synes var spændende. Lad os da håbe, den også er pæn. Det er den. Sørg med det også. Sleep With Angels. Også en af dem, jeg så. Umiddelbart kender jeg ikke Sleep With Angels, men jeg synes, jeg har hørt om det før. Faith No More. Introduce Yourself. Endnu en af de her 90'er CD'er. Det er faktisk fra 1987. Jeg tror umiddelbart, det her det er en af de ældste CD'er, jeg har indtil videre. 1987. Mark Bolan. Love to Boogie and T-Rex. Flot CD. Fantastisk. Made in France. Og det her, det er også en af de, jeg tror, det er en meget tidlig 90'er CD. Eller 80'er. Oftest kan man finde... Det står faktisk ikke. Det kan være, det står bagpå. Der står nemlig noget her rundt om. Og det kan være, at den lige skal pusse sig. Der står nemlig noget rundt om, og der kan man være heldig at finde en... Dato, det gør der ikke. Det gør heller ikke her foran. Kåret. Nej. Umiddelbart vil jeg tro, at den er meget tidlig i 90'er, fordi den er så... den er ikke så... grafisk. Det er meget simpelt. Martin Hall. Den så jeg faktisk ikke var i lottet her, så det er da en fin overraskelse med Martin Hall. 1999. Albummet Adapter. Five Nap. Third Edition. The Madman's Return. Hvad er det her for? Det må være noget... Er det noget metal? Måske. Jeg gætter kun ud fra artworket. 1992. Da, vi gør det sådan. Ministry. Switch. Endnu en omgang rock, vil jeg tro det er. 86. Det er nogle gode gamle CD'er. Og fantastisk stand. Det er da utroligt, hva'? Spændende. Iggy Pop. Var også en af de CD'er, som jeg så, og som jeg egentlig også gerne vil have fat i. Og jeg skal sige, at jeg har fået det her til en meget billig pris, fordi der er ikke så mange, der bød på auktionen. Så det er faktisk en rigtig god pris med de CD'er, der er. Iggy Pop, The Hives, Iggy Pop igen, Pop Caesar, 1993, Bjørk,
med albumet Debut. Også en af de CD'er jeg så, og som gjorde at jeg ville byde på det her lot. Men jeg skal lige se The Hives her. Der står ikke så meget på den, men det var en promotion det her. Den skal lige have undersøgt også, hvad det er for en. Det er det. Den næste her, den gemmer vi lige. Men det er det. Jeg mener, der er flere D&D CD'er. Og så en af grundene til, at jeg bød på de her 36 CD'er. Flot jewel case. 2011. Men lad os lige tage Beastie Boys. Og jeg mener faktisk, det her det er en meget tidlig CD. Der er 1992. Jeg troede faktisk, den var tidligere. Flot CD. Indtil videre har de jo været fantastiske. Fantastisk stand. Ah yes. Beastie Boys. Et hit. Det er dem her, som jeg virkelig synes er spændende. Og resten er noget, jeg skal have lyttet igennem. Og lad os se her. Hater. Så jeg også på billederne, men umiddelbart har jeg ikke nogen erindring om, hvem det er. 1993. Det ligner noget flower power rock af en art. Flot CD. Igen, Ministry. Badly drawn boy, 1+1 = 1. Okay. Oh, den er solgt fra Moby Disc. Moby Disc i Odense, hvis jeg husker rigtigt. Spændende. Moby Disc, det er en pladeforretning. Moby Disc. Jeg har lidt flere CD'er her. Lad os se om der ligger mere her i. Det gør der ikke. Og så poppede mine kaffe frem. Jeg skal lige have en tår. Yes. The Breeders. Last Splash. Dem kender jeg ikke. The Breeders. 1993. Jeg skal godt nok til at få lyttet en hel del. Seaweed igen. Despised. Hvad skal man sige det? Despised. Despised. Ja, nej. 1991 udgivelse. Ja. Lidt støvet, men det bliver man jo efter 90'erne. The Legacy. The Sabbath Continues. Flot CD. Det tror jeg faktisk er spændende. The Jesus and Mary Chain. Barbed Wire Kisses. B-side and More. Fransk udgivelse. Og lad os se om vi kan finde en dato. 1988. Jeg har faktisk nogen fra 80'erne. Og det er sjældent jeg finder nogen udgivelser fra 80'erne. Det er oftest fra 90'erne og op efter. Så det er også. Nu kommer lige derover. Underworld. Second toughest in the infants. Never heard of this. Igen, jeg kigger meget efter, hvad dato de forskellige CD'er har. Det her, det virker altså som en eller anden underlig indspilning. 1996. Underworld. Kender jeg ikke. Dem her tæller næsten for det, som jeg har givet for. Nej, jeg tror faktisk. Jeg tror, det er med D&D, Beastie Boys og Bjørk og Magtens Korridor og Sonic Youth samlet. Så er det det, jeg har givet for hele det her lot. Så lad os sige, at resten af det her, det er gratis CD'er. Og det er i hvert fald noget, jeg glæder mig til at få lyttet igennem, fordi der er rigtig mange spændende ting.
det skal der kaffe på, og så siger jeg tak, fordi du så med. Hvis der er nogen af dem her, du kender, så smid lige en kommentar i kommentarfeltet, og ellers er du velkommen til at subscribe eller like, så andre også får muligheden for lige at følge lidt med i min nye serie her med lidt unboxing af de auktioner, jeg køber på nettet og ellers rundt omkring. Skål i kaffe, og så vil jeg i gang med at lytte.